Bording er en by, der ligger lunt mellem Herning og Silkeborg. Der bor ca. 2400 mennesker her. Men folk er på vej væk fra byen, og Bording tenderer til at blive en spøgelse. I Bording er der 45% af beboerne, der er over 50, og mere end 20% af hjemmeboende børn. Dette giver en enorm aldersspredning, hvor fællesskabsfølelsen har svært ved at etablere sig på tværs af generationer. Denne problemstilling er, hvad vores koncept forsøger at udligne ved at fremme sundheden igennem netværk og sociale relationer. Vores koncept har forsøgt at dække de problematikker, der opstår i forbindelse med at skabe en fællesskabsfølelse. Det er nødvendigt at skabe et mødested, hvor unge såvel som gamle kan mødes og give liv og lyst til Bording by. Et psykosocialt og sundt alternativ til at blive indendørs. Vores koncept er Kløverparken. Sociologen Antonovsky siger, at sundhed er mere end blot at være rask. Vi skal have sociale relationer, ud og møde hinanden. Naturen giver os ro og et længere liv. Derfor har vi valgt at lave en naturpark, hvor borgerne kan udvikle psykisk robusthed i et salutogent miljø. Kløverparken kommer til at ligge i forlængelse af byen. Dette skaber bedre muligheder for, at alle kan benytte den. Kløverparken inkluderer en multibane, der skal skabe fundament for mangfoldige muligheder, hvor Bordings mange foreninger kan benytte lokaliteten til at skabe værdi og fællesskab for lokalsamfundet. Derudover vil Kløverparken have en naturlegeplads og forhindringsbane, som børn kan benytte. Kløverparken tilbyder benyttelse af en pavillon, hvor man kan mødes til familiehygge. Parken har desuden faciliteter til, at man på varme sommerdage kan medbringe mad og grille i naturen. Alle har lov til at være i pavillonen. Når aften kommer krybende og vejret bliver kølig, så tilbyder Kløverparken et bålsted. Her kan du bage snobrød, riste skumfiduser eller bare sidde og nyde varmen fra ilden. Stisystemet i Kløverparken er lavet således, at man kan komme på tur mellem de mange blomsterbuske. Men hvis turen skulle blive for lang, eller du trænger til at sidde og nyde naturens idyl, så har parken naturligvis bænke til fri afbenyttelse. Kløverparken skal have en sø, hvor man har mulighed for at fiske, fodre ænder eller slappe af ved vandet og nyde udsigten. Gangstierne går hele vejen omkring søen, så man har masser af mulighed for en dejlig gåtur. Kløverparkens Piste de Résistance er scenen, der bliver opført i midten og skal være til fri afbenyttelse for alle kreative sjæle. Skolearrangementer eller besøgende kunstnere kan benytte scenen til at fremføre alt fra Otto af et næsehorn til Hamlet og over til fællessang.